Mit navn er Andy. Jeg har tatoveret i 9 år. Jeg startede, da jeg var helt lille. Jeg har altid tegnet, har altid ligget under bordene og tegnet på mig selv. Jeg har altid syntes, at der var et eller andet fedt på den kunstneriske måde at udsmykke sig selv på. Min stilarter, det er mest abstrakt realisme og horror script. Sådan lidt den mørke stil med lidt hård kalligrafi ind over det realisme. Jeg definerer min kunstneriske stil på den måde ved, at jeg tilføjer de her abstrakte kalligrafi i en meget mørk, dyster måde, men hvor man stadigvæk kan gøre det feminint og flot, hvis det er det, man har lyst til. Når du kommer ind som kunde hos mig, så starter vi gerne med, at vi tager en lille samtale, og så finder ud af, hvad du gerne vil arbejde hen imod. Jeg kan rigtig godt lide at tegne det frihånd direkte på kunden. Jeg kan bedst lide at lave alting selv fra bunden, og jeg kan bedst lide at komme med alting på en custom måde. Gerne med mine små finesser indover, og gerne med mit script og lidt frihånd indover. Så hvis du er klar på at få lavet noget helt unikt abstrakt, så kig ud forbi butikken, få en snak med mig, og så skal vi nok lave den vildeste tatovering på dig.